Det er onsdag, mine gutter. Hej, jeg er Renata Bliss, og jeg er din freestyle danselærer. Nummer 15. Burger King fodsalat. Det sidste du ønsker i din Burger King burger er nogens fodsvamp, men som det viser sig, det kan være, at det er det du får. Jeg er i min mors bil. Broom, broom. Kom ud af min bil! Det er, hvad det er. Det er, hvad det er. Peter. Hesten er her. Hej. Vent et øjeblik. Hvem er du? Hvorfor løber du? Hvorfor løber du? Hvad i alverden sker der her? Morgen, Matt. Så jeg sidder der. Barbecue sauce på mine bryster. 2 shots af vodka. Du er dum. Nej, jeg er ej. Hvad er 9 plus 10? 21. Du er dum. Godmorgen, Kina. Jeg har is med mig lige nu. Jeg kan godt lide is. Men Fast and Furious 9, sammenlignet med is Fast and Furious 9, det er min topfavorit. Så nu, folkens, er det musiktid. Parat. 1, 2, 3. Åbn døren. Åbn døren. Åbn døren. Mine damer og herrer, vi fik ham. Jeg slog hende ikke. Det er ikke sandt. Det er noget lort. Jeg slog hende ikke. Jeg gjorde ikke. Hej, Mark. Min skuffelse er umådelig, og min dag er ødelagt. Hvorfor er du bøsse? Hvem siger, at jeg er bøsse? Du er bøsse. Hvem malede Mona Lisa? Mona Lisa? Ja. Da Vinci? Gør det! Bare gør det! Lad ikke dine drømme være drømme. I går sagde du i morgen. Så bare gør det! Få dine drømme til at gå i opfyldelse. Bare gør det! Min mor har lige givet mig lov til, at jeg må drikke cola. Hvor cool er det ikke lige? Nu spiller jeg Fortnite, og jeg drikker cola. Yippie! Så intet hoved. Jeg er en kirurg! Jeg er en kirurg! Jeg er en kirurg! Jeg er en kirurg! Dr. Han! Jeg er en kirurg! Hej, velkommen til Chilis. Lord! Så går det løs igen. Vågn op, vågn op, vågn op, vågn op, vågn op. Se på alle de kyllinger. Var det biden af 87? Nogen har rørt ved min spaghetti! Og de var bofæller. Min Gud, de var bofæller. Jeg har lavet et alvorligt og kontinuerligt fald i min dømmekraft, og jeg forventer ikke at blive tilgivet. Jeg er her kun for at undskylde. Broder, Hvad er det? Hvad er det, broder? Der er kun én ting, som er værre end en voldtægtsmand. Boom. Et barn. Nej. Jeg har tænkt mig at synge Charlotte af. Charlotte. Becky G, right?
And don't forget all the trouble we got. Hvorfor er der nogen, der ikke ved, hvordan man skyller toilettet ud, efter de har lagt en lort? Det var ikke mig. Det var for fanden en af jer. Ulækkert! Jeg er ikke ligesom andre piger. Jeg er ikke engang en pige. Jeg er en pterodaktyl. Og jeg må sige det i fuld ærlighed. Det er det største stykke hundelort, jeg nogensinde har hørt. På alle niveauer, undtagen fysisk, er jeg en ulv. Hallo, hvordan har du det? Jeg er under vandet. Vær sød at hjælpe mig. Der regner for meget. Disse nødder. Fik ham! Fik ham! Stop det. Få noget hjælp. Du er grim. Du er ulækker. Jeg slår dig ihjel. Giv mig $200. Du går ud af døren, og du ser en, du kender, og de spørger dig sådan, hvordan det har det, og bliver bare nødt til at sige, at du har det godt. Selvom du ikke har det godt, men du kan bare ikke sætte dig ind i det, for de vil aldrig forstå. Vi er tilbage live ved The Waterfront Village med min ven, zombien Jonathan. Du ser godt ud. Jonathan har lige fået en fantastisk ansigtsmaling. Hvad synes du? Jeg kan lide skildpadder. Okay, du er en fantastisk zombie. Gode tider her på The Waterfront Village. Åben i de næste 11 dage. Emotionel skade! Hvem leger du med søde? Amanda. Hvem er du? Jeg er Amanda. Jeg er 6. Og jeg elsker en hjørninger. Jared, kan du læse nummer 23 for klassen? Nej, jeg kan ikke. What up? Jeg er Jared, jeg er 19, og jeg har aldrig fucking lært at læse. Men jeg siger til dig lige nu. Det er motherfucker, der bagved er ikke ægte. Og du kan sidde på dette fly, og du kan fucking dø med dem, eller ej. Jeg gør det ikke. Hun har en pointe. Hun er et ikon. Hun er en legende. Og hun er øjeblikket. Kom nu altså. Undskyld, jeg faldt i søvn lige mens jeg ventede på, at du lavede mig en sandwich. Gå tilbage i seng og sult. Jeg har ikke brug for venner, de skuffer mig. Hey Terry, vil du have noget? Den her bitch er tom! Jeg er i øjeblikket ved at hitte Gridian for Ukraine. Vladimir Putin, du må hellere være bange, Young Money Clan og jeg. Vi får sejre for Ukraine i Fortnite. Og får mange Victory Royale. Vejarbejde forud. Ja, det håber jeg bestemt, den gør. Jo, se hvem der faldt i søvn først. Spørg ham, John. Hehe, du ved det. Jo! Du er min ven nu. Vi skal have bløde tacos senere. Her i min garage. Lige købt denne nye Lamborghini her. Det er sjovt at køre herop i Hollywood-bakkerne. Men ved du, hvad jeg kan lide mere end materialistiske ting? Viden! Faktisk er jeg meget mere stolt af disse 7 nye bogreoler, som jeg var nødt til at få installeret for at rumme 2.000 nye bøger, som jeg købte. Det er ligesom milliardæren Warren Buffett siger. Jo mere du lærer, jo mere tjener du. Har du nogensinde haft en drøm, at du havde, du ville, du kunne, du gør, du ville, du vil have, du kunne gøre noget, du ville, du kunne, du vil have ham til at gøre dig så meget, at du kunne gøre alt. Jeg vil lede efter dig. Jeg vil finde dig. Og jeg vil dræbe dig. Dine slag er svage. Du gjorde ingen skade på mig. Du tager fejl. Du er allerede død. Hvad i? For satan, hvad der sker der? Hvordan sker det, mine medbørn? What? I en video. Betjent, jeg har et spørgsmål til dig. Hvad er de? Hvem arbejder du for? Face ud af! Tillykke med fødselsdagen, Raven! Jeg kan ikke svømme. Vi har lige fyret den person, som gør det. Men nu, du er blevet forfremmet. Du er nu en af mine elite-ansatte. Du har glemt noget skrald derover, skat. Godt. Du må ikke passere!
Talentfuld, genial, utrolig, fantastisk, showstoppende, spektakulær, aldrig det samme, helt unik, fuldstændig aldrig blevet gjort før, ikke bange for at referere eller ikke referere, prop den i en blender, skid på den, kast op på den, spis den, føde den. Ved du hvad? Jeg er ved at sige det. Sig det. Sig det. Jeg er ligeglad med, at du brækkede din albue. Hvornår vil du lære? Hvornår vil du lære, at dine handlinger har konsekvenser? Så grundlæggende, det jeg tænkte på var, fuck, jeg kan ikke tro, at du har gjort dette. Jeg kan godt lide udsigten. Kan du? Ja. Du er min bedste udsigt. Nej. Jeg var lige ved at gå i seng. Jeg ved, vi ikke kunne skype i aften, men det er okay. Godnat, pige. Vi ses i morgen.